eksponentiel sammenhæng er y er lige med b gange a i x. Og der findes to forskellige slags grafer for en eksponentiel sammenhæng. Og en eksponentiel sammenhæng er en kurve. Og der findes en stigende kurve, hvis a er positiv. Og hvis a er negativ, så er det et faldende kurve. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad a og b betyder. Og b er y-værdien, når x er 0. Og a skal vi have lavet om til r, og det gør vi ved at sige, at r er lige med a minus e. Og r fortæller så den procentvise stigning, hver gang x den stiger med 1. For at tjekke, om det er en eksponentiel sammenhæng, så kan man tage logaritmen til y, og hvis det giver en ret linje, så er det en eksponentiel sammenhæng. Og det kalder man en enkelt logaritmisk koordinatsystem. Og nu vil jeg gerne bevise, hvordan man tager log til y. Altså bevise en enkelt logaritmisk eller koordinatsystem. Okay. Man har en eksponentiel sammenhæng, og så tager man logaritmen på begge sider. Så der kommer til at stå log til y lige med log til b gange a i x. Og her bruger vi en regneregel, som siger, at når noget man der ganger med hinanden i en parentes, så er det det samme som at sige log til b plus log til a i x. Og her bruger vi en regneregel, som siger, en potensregneregel, som siger, at når noget står i x, så kan man tage x ud fra parentesen og sætte gangetegn foran. Så der kommer til at stå log til y lige med log til b plus log til a gange x. Og det her, det ligner en lineær sammenhæng, og derfor vil det give en ret linje. Og her har vi vores y-værdi, vores b og vores a og vores x. Ja. Okay. Jeg vil gerne vise, hvordan man gør det her fra en spejr, hvordan man tager enkelt logaritmisk koordinatsystem, når man laver sådan. Man starter med at, det her er en gammel opgave, det er bare et eksempel. Her har vi år, og her har vi celler. Og så skruer man herop, skruer man log cell, altså man kan ikke skrive log cell, men det er bare ikke så lækkert. Og så skruer man lige med log, parentes, og så skruer man 33 og komma 0, eller komma, og så giver det sådan et tal. Og det gør man hele vejen ned. Okay, når du så har gjort det, så går du herind, og så vil du gerne have et tilføje diagrammer. Ja. Og hernede skriver du år, og heroppe tager du log til c. Ja. Og så får du en ret linje. Og hvis det er en ret linje, så er det en eksponentiel sammenhæng. Ja, det var det.